flot. Wow, en krysantemum. Og en til, nej, hvor flot. Du er helt oppe i den 7. himmel. Ja. Ja, det er flot. Det koster nogle kroner. Ja, det er sådan en. Ja, de skal skifte lidt med. Nu har vi fået de største. Hvad? Ja, nu har vi set de største. Nej, det tror jeg ikke. Nej, Tror du ikke? Nej, jeg tror, det kommer. Det var en skæver. Ja, det var det. Den så vi fra en anden vinkel. Nej, der kommer lige nogle ret store til sidst. Okay. Dem synes jeg nemlig, vi havde før. Ja, Ja, den er også fin. der kommer sådan fald. Ja, vandfald. Vandfald. Ja, ja. Og så kommer der nogle helt store til sidst. Du kan huske det fra tidligere. Der var noget flot, ja. Ja. Jamen, du har jo ret. Ej, hvor er det fint. Det er sådan en blomst. Ja, det er ligesom krysantemum. Var det de 3 afsluttende, tror du? Nej, det har det ikke været. Det var så nummer 2, og så kommer 3. Sådan, så er det slut.